Thank you.
senior herre, blev nummer 1, Peter Scherberg. Peter Scherberg. Og nummer 2, Svend Dam. Og nummer 3, Jørg Schøster. Skal vi lige give dem en hånd til? Ja, klar til udmarch. Ja, og vi gør det hurtigt. Vi tager alle sammen på en gang. Tak for i dag. Ja, raus!